Jeg har sat et stort kryds i kalenderen den 21. september, for der skal jeg ind og se Jakob Nossel optræde med human afvikling på Det Kongelige Teater. Det vil jeg simpelthen ikke gå glip af. Det er en enestående chance for at få et one night stand med Jakob Nossel. Vi to her. Jeg har også sat et stort kryds i kalenderen. Det bliver et indgangsknald, man sikkert vil glemme, er jeg sikker på. Og det er jo altid spændende, hvad Jakob han river i. Hvad mener du? Det lyder lidt mærkeligt. Jamen, altså udtrykket, han har noget at rive i. Ja, hvad han har på tapetet. På tapetet, ja. Ja. Og det kommer også til at lyde mærkeligt. Første gang jeg forstod, hvad Jakob Nossel sagde, der forklarede han mig, at når han står og venter på bussen, så tror ældre damer altid, at han er en fuld grønlænder. Ja. Også selvom han er fuldstændig skarp og straight. Ja. De siger, kan du så gå hjem dit fulde apparat, og hvad bilder du dig ind? Og noget, der gjorde kæmpe indtryk på mig, da jeg skulle, altså, da vi tog til Nordkorea, der var Jakob stadig ikke myndig, så jeg skulle have Jakobs forældres tilsagn og støtte. Rent personligt havde jeg ikke sendt mit barn til Nordkorea med mig. Altså, men vi har sådan en snak om ideen, og de forklarer så, at da Jakob, altså, som spæd, kommer til Danmark som adoptivbarn, og hans forældre kører ud i lufthavnen, der får de at vide ud i lufthavnen, at det er lægernes vurdering, at Jakob har Down-syndrom, at han er mongol, at han er spastiker, og han er svært retarderet, og det her kan I lige så godt altså, gå væk fra med det samme, fordi han vil forblive en grøntsag resten af livet. Og altså, fra det udgangspunkt, til hvad Jakob er i dag, altså den rejse, der er blevet taget, eller blevet altså, gennemført, det er sindssygt imponerende. Og på en eller anden måde, så bliver human afvikling altså et klimaks. Altså. Det bliver hans mesterstykke. Mm. Den 21. september på Det Kongelige Teater. Det vil jeg simpelthen ikke gå glip af. Mm. Der har jeg sat et stort kryds i kalenderen. Man forestiller sig, at du sidder med sådan en håndværkerblyant, sådan en blå tømmerblyant, og sætter. Ja, det er et kæmpe kryds. Ja. Den 21. september. Det vil jeg simpelthen ikke gå glip af. Nej. Ja, ja, ja. Okay. Skal vi optage? Ja. Så kører vi. Ja, vi kører.